skilte mor at vække dig. Så bussen kørte, og du selv skulle finde vej. Og var der modvind og lidt støvregn. Helt ærligt, hvor besværligt, jeg savner dig. Klokken var lidt i ti. Du skulle møde klokken ni. Du dukkede aldrig op. Folk kunne se det, nu må det stoppe. Men var det min fejl? Var jeg lidt for længe om at rose dig? Jeg gav dig 7 i engelsk, men du bad om mere. Meget mere, og fik nej. Ej, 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 ej. Åben benbrud und hofteskridt. Skal der til, hvis du ikke skal være med. Op på hesten, og så afsted. For nu det nu, lille du. For vi mangler en ving. Klokken var lidt i ti. Si, hu, hu. Du skulle være nummer ni. Si, hu, hu. Du dukkede aldrig op. Si, hu, hu. Und alle folk kunne se det, nu må det stå. Men var det min fejl? Jeg ved jo godt, at jeg kan være streng und steil. Er altid første vælger, når vi lader på hold. Se Høvdingbold, tilgiv mig. Hej, hej, hej. Jeg tænker på, hvordan det kunne ske. Er det på grund af al min papmaché? Ej, ej, ah, fik du nok af kartoffeltryk? Ah, helt ærligt, det er ubærligt, jeg savner dig. Jeg gør dig 7 i lær. Sige, juhu. Du synes, du burde have mere. Sige, juhu. Så du mødte aldrig op. Sige, juhu. Og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Det er godt nok tageligt. At det er min kaffeånde, som du ikke kan lide. Spiser min pastil og kan ikke gøre mere. Så kom nu her, tal til mig. Ej, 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 ej. Hvorfor gør du det her? Hvorfor flår du mit hjerte i to? Og hvorfor lige præcis nu? For vi har spændende tema. Det samme det her, når du kun er lavet alene. Klokken var lidt i ti. Si, hu, hu. Du skulle møde klokken ni. Si, hu, hu. Du dukkede aldrig op. Si, hu, hu. Og alle folk kunne se det. Nu må det stoppe. Jamen godt så. Så ses vi bare i morgen klokken ni, ikke? Og det er bedst, når du også er her, for vi savner dig og elsker dig. Kom nu. Ej, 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 ej. Syv i engelsk, men du bad om mere. Bad mere, men du fik nej. Kaffeånde, som du ikke kan lide. Spiser min pastil og ikke gør mere. Så kom nu her, tænd til mig. Ej, ej, ej. Thank you.